you doing? Hello. Okay, det gik lige op for mig, jeg faktisk havde den der hello, is it me you're looking for joke før, så den dropper vi og smutter videre til det, vi faktisk skal lave, tror jeg. God dag, mine damer og herrer, Jesper det Dagen her, og velkommen til den her uges, hvad jeg synes om torsdag. Og som altid, husk, hvis du har nogle ting, du godt kunne tænke dig at vide, hvad jeg synes om, så skriv dem ned i kommentaren, og så kommer det med på næste torsdag. Jeg tager alle spørgsmål, undtagen sådan nogle åndssvage spørgsmål selvfølgelig, men alle, hvad kan man sige, relative spørgsmål, alle spørgsmål, for fanden. I ved, hvad jeg mener. Stil et fucking spørgsmål, hvad jeg synes om ned i kommentaren, og så svarer jeg på den på torsdag. Og lad os komme i gang med videoen. Det gik lige op for mig, jeg har skruet ekstremt meget op for min mikrofon. Det allerførste spørgsmål, jeg har fået, hvad jeg synes om, det er, hvad jeg synes om Dalvlog. Og jeg har faktisk aldrig hørt om ham, før du skrev spørgsmålet. Jeg har aldrig nogensinde set ham, jeg har aldrig nogensinde, som sagt, hørt om ham. Så jeg vandt at tjekke ham, efter du skrev, og hold da kæft, jeg synes, han er god. Taget betragtning af, at han har dagligt vlogget i tre år, over tre år. Har han dagligt vlogget nu snart 3,5 år. Hvad er det? Tror jeg, han er oppe på. Hver dag i 3,5 år har han dagligt vlogget. Det er sgu respekt. Det er, det synes jeg. Jeg synes, det er pisse ærgerligt, at han ikke har flere subscribers, end hvad han har. Han har 4.000 eller andet subscribers, og jeg synes faktisk, det er pisse ærgerligt, at han ikke har flere. Så hvis der er nogen af jer derude, der ligesom mig ikke kender ham, og ikke har kendt til ham, og godt kan lide at se daglige vlogs, jamen så har jeg smidt et link til hans kanal ned i beskrivelsen. Så gå ind og tjek ham ud, fordi han virker så meget hyggelig, han virker meget frisk, og som sagt, han har daglige vlog i 3,5 år, så jeg tror ikke, han stopper sådan lige her rundt om hjørnet. Så gå ind og tjek hans kanal ud, jeg synes, det kunne være meget fedt. Altså, jeg synes, det er meget energifyldt, og han laver noget i sine videoer, og så ja, han virker meget flink. Så gå ind og tjek hans kanal ud, som sagt, link ned i beskrivelsen. Nummer to, det er, hvad jeg synes om Lego og deres pris. Jeg vil sige, jeg elsker Lego. Da jeg var lille, der legede jeg rigtig meget med Lego. Jeg byggede rigtig meget Lego. Jeg havde sådan en helt landsby, jeg havde bygget af Lego. Men de har altid været dyre helvede, og jeg synes, det er lidt røvsk. Røvsk? Nej, Jesper, det er der ikke noget, der hedder. Jeg synes, det er lidt svinsk, det var det, jeg vil sige. At det stadig er så dyrt, taget i betragtning af, at Lego-familien er et af de rigeste i Danmark. Så synes jeg godt lige, man kunne sige, okay, nu kan vi måske godt sætte priserne lidt ned, fordi så meget koster det heller ikke for jer at få bygget Lego-klodser. Så altså, når man står og kigger, når man går igennem sådan en børnebutik, jeg kan huske, jeg var nede med med en af mine veninder og skulle købe en fødselsgave til hendes søn. Og hun ville gerne, han ønskede sig sådan en kæmpe, jeg tror, det var sådan noget Harry Potter-Lego-sæt, sådan selve Hogwarts og sådan noget. Og den kostede fucking 1.500 kroner eller sådan noget. Det var helt sindssygt. Og så 1.500 kroner. Det er mere end hvad jeg betaler i el, det er mere end hvad jeg giver for mit internet. For fucking Lego. Slap af, men altså alle legetøj er sindssygt dyrt, det er helt vildt. Men jeg synes Lego som en idé er en rigtig god idé. Det er med til at børn kan blive rigtig fantasifulde, det er med til mange timer sjov. Jeg brugte rigtig mange timer på det der på barn. Men ja, det er for fucking dyrt. Det giver dig fuldstændig ret i. Alt for dyrt. Næste spørgsmål er, hvad jeg synes om Watch Dogs 1 og 2. Jeg vil sige, jeg var rigtig hyped over 1'eren. Til at spille det. Det er super fedt, altså ideen er super fedt, det der med, at man kan hacke alle steder, og historien i sig selv er også god nok, men det bliver bare alt for ensformigt. Det var bare hele tiden, altså i starten der var super fedt, fordi man sad i de første par missioner, åh, jeg skal lære at hacke, og brrr. Men efter 4/5 mission, så var det bare sådan lidt, okay, nu skal jeg over til det her område igen, og befri dem fra fjenderne, og skyde dem, og hacke, og sådan var det bare resten af spillet. Altså der var ikke noget nyt. Det eneste, der skete, det var, at hver gang man blev angrebet, så blev man angrebet af flere og flere fjender. Det var det eneste, der skete. Så derfor har jeg det med toeren. Jeg har ikke rigtig vil være hyped. Jeg har set lidt af gameplayet for toeren. Jeg har ikke engang vil se hele videoen, fordi jeg tænkte, nej, jeg vil heller ikke have, at det ødelægger noget for mig. Så jeg vil sige indtil videre, det ligner for mig stadig etteren. Altså, de skal lave nogle seriøse ændringer, før jeg kommer til at sidde og sige, ja, mand. Fordi Watch Dogs 1, det var det der slags spil, der hypede rigtig meget. Man blev helt op at køre over det. Og når man så endelig fik prøvet det, så var det sådan, var det det? Jeg tror ikke engang, jeg gennemførte det faktisk. Jeg tror ikke, jeg spillede det færdigt. Så det er ærgerligt, men jeg glæder mig til at se, hvad de gør med toeren. Jeg håber bare, de gør det meget bedre. Og som altid, når man laver videoer, så er det vigtigt at have en kop te. Drukket af The Last of Us-koppen. Skovbær. Det næste spørgsmål er, hvad jeg synes om, Fona er blevet købt af Elgiganten, og jeg synes, det er helt fint. Fona, de har altid været sådan rimelig overpriced. Og jeg har aldrig rigtig synes, at jeg ved ikke, om det er i alle Fona-butikker, men i hvert fald Fona-butikken i Helsingør, de har aldrig virket, som om de egentlig vidste, hvad de snakkede om. Jeg har det sådan lidt, at når du bliver ansat sådan et sted, det kan godt være, at du ikke ved det, når du bliver ansat, fordi mange de kommer direkte fra handelsskolen for eksempel, og så ryger de ud i en butik, og en er ikke en skid om, hvad de skal sælge. Og det er også fint nok, fordi det gør man ikke til at starte, men det gjorde jeg heller ikke, da jeg startede i TDC for eksempel.
Jeg er egentlig ikke særlig mange telefonspecifikationer og abonnementerne, og hvad var forskellen, hvad fik man ud af det her, hvad var 3G i forhold til 4G, alle de ting der, anede jeg ikke, før jeg startede. Men jeg brugte mange måneder på at læse alt, hvad jeg overhovedet kunne om det, og det var også det, der gjorde, at jeg blev en af de bedste sælgere i vores butik. Det var det, der gjorde, at hver gang der kom nyoprettelse, jamen hver gang der kom noget, eller ikke nyoprettelse, hver gang der kom noget nyt på gaden, så havde man læst så meget om det, så lige snart det ramte gaden, så vidste man nok til, at man faktisk kunne sælge røven ud af bukserne på det. Og det sådan synes jeg ikke, man gjorde i Fona. Der var det som om, at nu er du ansat i Fona, nu møder du bare op, og så er det det. Så er du her bare. Så jeg synes, det er helt fint, fordi Elgiganten, de virker faktisk som om, at de bruger lidt mere tid på ligesom at fortælle deres medarbejdere, at det her, det, nu har jeg ikke været så meget i Elgiganten. Jeg har faktisk kun været i Elgiganten 2 gange, tror jeg. Den første gang, det var for at købe mit fjernsyn, og den anden gang, det var fordi, jeg skulle se, hvad de havde i computer. Men jeg synes, det er helt fint, at Elgiganten har købt Fona, så kan det være, at man kan få nogle ordentlige priser på andre ting, som man skal bruge. Og butikker i det hele taget, for uden store butikker som Elgiganten, men små butikker som Fona og sådan nogle ting, det er en død, det er en uddøende race. Altså man kunne se Blockbuster, hvor hurtigt det gik ned, da der kom Netflix og alle de streaming-sider. Altså der døde Blockbuster jo bare. Selvfølgelig Blockbuster findes stadig ikke som en internetside, men lad os være real her. Efter Netflix er kommet, hvem fanden bruger så Blockbuster? Nummer 5, det er hvad jeg synes om Anonymous. Og jeg kan faktisk godt lide dem. Jeg synes faktisk, de er rimelig. Altså i starten, der hackede de lidt mennesker, som ikke havde gjort så meget. Men så skiftede de hurtigt spor til at begynde at hacke terrorister og folk, der har lavet meget pengesvindel, politikere, der har lavet pengesvindel. Og jeg synes faktisk, det er super fedt. Det er sådan lidt, man får lidt følelsen af, at også fordi man ikke ved, hvem det er, så man får sådan lidt følelsen af, at det er en slags virkelighedens Batman, bare mange, hvis I ved, hvad jeg mener. Jeg synes faktisk, det er meget fedt, og jeg synes, det er fedt, det må de gøre det på. Jeg synes, det er fedt, det der med for eksempel de der IS-siderne, deres Twitter-sider og sådan noget, dem overfylder de bare med bøsseporno, og jeg synes, det er fedt, jeg synes, det er sjovt, det de gør. Og så længe de holder sig til at gøre det mod folk, der fortjener det, så thumbs up. Altså, det synes jeg er super fedt. Anonymous, hvis I hører med, så husk nu at sige, eller husk, at jeg sagde, at jeg godt kunne lide jer, så I behøver ikke at hacke mig. Jeg kan godt lide jer. Please. Og det sidste spørgsmål, jeg har fået, det er, hvad jeg synes om Pia K. Og lad os lige få det her ud af vejen til at starte med. Hun ligner lidt en heks. Gør hun ikke? Når det er sagt, jeg vil sige, det jeg godt kan lide ved Pia K, det er, at hun er den eneste politiker, som ikke snakker bullshit. Hun er den eneste politiker, som siger tingene, som hun mener det. Hun siger tingene, som hun synes, det skal være. Og når hun får muligheden for at ændre de ting, hun har sagt, hun vil ændre, så gør hun det også. Hun er en af de fucking få ærlige politikere, eller hun er fucking den eneste ærlige danske politiker, der findes nu til dags. Så det kan jeg godt lide ved hende, at hun siger sin fucking mening, og hun gør noget ved det. Det synes jeg er fedt. Der er nogle få ting, jeg er uenig med hende i, men sådan vil det altid være, når det kommer til politikere. Du kan ikke være enig, 100% enig med alt. Om jeg er enig nok til, at jeg vil stemme på hende, det rager ikke jer, fordi at jeg gider ikke sidde og fortælle, hvem jeg stemmer på, så det rager ikke jer. Men jeg har sgu ikke noget imod hende. Altså, hun er en person som alle andre. Hun er en person, der bliver træt af ting. Den eneste forskel på hende og andre politikere, det er, at hun finder sig ikke noget, og hun siger sin fucking mening. Så jeg har sgu ikke, et problem med hende. Det har jeg sgu ikke med hende om. Ja. Hellere hende end Lars Løkke, fede fuck, og alle de andre fucking tosser, vi har haft kørende. Altså, det er Helle Thorning-Schmidt, og fanden er der ham der, en anden hedder Fogh-tingen, der vi også havde kørende på et tidspunkt, der ligner fucking omvandrende skelet med kronisk sklerose. Altså, nej, fuck af med jer, mand. Det var alt for den her omgang, hvad jeg synes om torsdag. Husk, hvis du har et spørgsmål, du godt tænkte om, jeg svarer på næste torsdag, smid dem ned i kommentarfeltet. Jeg sagde ikke beskrivelsen til stammen, nej, skal jeg i kommentaren? Ja, I husker, det er også fucking lige meget. Kom videre, Jesper. Husk at skrive ned i kommentaren, hvis der er noget, du godt kunne tænke dig at vide, hvad jeg synes om næste torsdag, så vil jeg lave en video om det. Husk at like videoen, hvis du kunne lide. Min stemme, den forsvinder. Sådan går det, når man non-stop har optaget videoer i 2 uger. Jeg har non-stop optaget 2 til 3 videoer hver evig eneste dag i 2 uger. Så mister man stemme efterhånden, og jeg synes egentlig, du tror, jeg stadig ikke har den, men fuck it. Husk at like videoen, hvis du kunne lide den. Subscribe, hvis du godt har gjort det, for chance for at se, hvad der kommer en ny video ind til det. Ses vi bare simpelthen næste gang. Jeg skulle til at lave både brofist og man kan fandme snart ikke lave en outro på nogen måder, fordi at PewDiePie, han har brofisten, Jacksepticeye, han har Markiplier, han har see you in the next video, bye bye, og man kan kraftedeme snart ikke lave noget som helst. Så hold op bare til min egen. Peace!